rolling. Der er rigtig mange, der har spurgt mig, hvordan man scorer. Og det synes jeg er rigtig fedt, at det er mig, der ligesom bliver spurgt til det, ikke? Fordi at folk har sgu set, at jeg er rimelig syg i hovedet til det der med at score der. Men det er ret enkelt faktisk. Prøv bare det, jeg kalder udelukkelsesmetoden. Nå, prøv at høre her. Forestil dig, du kommer ind på en bar. Så ser du, du ser sådan en flok damer, piger, kvinder, et eller andet, ikke? Sidder derovre et eller andet sted i sådan en flok. Det skal altså være en flok. Det skal komme en flok, ikke? Så går du hen til mig, så siger du så, hej piger. Hvad? Er det mig, eller er det jer, der skal give en omgang? Og så kan vi så sidde og tænke lidt over det der dobbelttydighed, du ved, altså. Hvem skal give en omgang, altså? Skal de give en omgang, skal jeg, altså? Jeg kunne også bare sige det rent ud, som det er, altså omgang på en eller anden måde, som det nu er, altså. Sut min pik, knæp mig, et eller andet, ikke? Det er det handler om for helvede, ikke? Så kan vi så sidde og tænke lidt over det, ikke? Så sidder de der og tænker. Og så er hende den dummeste af dem, ikke? Hende, der ikke fatter en fucking skid af, hvad der foregår. Hende skal du gå efter. Hende skal du kraftedeme gå efter. Hende der sidder og tænker, øj, men hvad laver jeg? Han vil gerne give en omgang. Sut, ikke? Og man tænker bare, sut min pik og dø, ikke? Det er hende, du senere på aftenen får lov til at tage med ud på lokummet og knippe hende op af håndvasken. Så er der sgu jackpot, drenge.